Jeg er uddannet kosmetiker fra CPH Vest i København, og jeg har lavet vip-extensions siden 2008, og har lavet det stort set på daglig basis lige siden. Så der er mange tusind vipper, der er blevet sat på, og mange kvinder, der er blevet gjort glade i årenes løb. Metoden er sådan, at man går ind og tager et enkelt lille extensionshår og påsætter hver enkelt af kundens egne små, fine vippehår. Og på den måde skaber man et resultat, som er meget naturligt, og som er fuldstændig skadefrit for kundens egne hår. Vi anbefaler, at man kommer uden mascara på, når man er her første gang. Og man skal regne med, at det tager cirka 2 timer for et helt nyt sæt. Der er rigtig mange, der er interesseret i at vide, om de skal have farvet deres egne vipper, inden de kommer, hvis de har meget lyse vipper. Og det er faktisk slet ikke nødvendigt. Limen, vi bruger, er sort, og vipperne er sorte, og de går simpelthen ind og dækker hele kundens eget hår. Man sætter primært vipperne, vip-extensions på de øverste af dine egne vipper, og det er simpelthen, fordi det er der, det ser mest naturligt ud. Man kan også sagtens sætte dem på de nederste hår, men det er noget, vi sjældent gør, fordi det giver et andet udtryk, når de vender nedad i ansigtet, end når de vender opad. Der er nogle retningslinjer for, hvordan man passer bedst på sine vip-extensions, når man har fået dem på. Og det er blandt andet, at man skal undgå at gnide sig i øjnene, man skal undgå at hive og pille i dem, man skal undgå at få vand på de første 12-24 timer, og så skal man undgå at komme alle mulige forskellige slags cremer og make-up-fjerner osv. på vipperne. Så holder de klart bedst, så niks pille, fingrene væk, så holder de bedst. Der er rigtig mange, der er interesseret i at vide, om det er nødvendigt at holde en pause fra at have sine vipper på. Men det er ikke noget, vi normalt anbefaler. Man skal regne med, at vipperne holder i hvert fald 3-4 uger. Der vil stadig sidde nogen tilbage, men det er tid til at få en opfyldning igen. Man kan dog også vælge at komme hver 14. dag og få en opfyldning, og det er også rigtig fint. Det er der rigtig mange, der vælger. Det er lidt et temperamentsspørgsmål. Føles det okay? Det, jeg elsker allermest ved mit arbejde, det er at se mine kunder være så glade hver gang og få de der små boost. Det gør det hele værd. Jeg tror, at vores kunder er rigtig glade for at komme tilbage til Starlash, fordi de får en dejlig behandling hver gang de er her. Og selvfølgelig er resultatet 100% i orden hver gang de går herfra. Så det lokker dem tilbage igen.